Nu skal vi lige prøve et sidste fiskespot herfra, og det er et fiskespot, vi ikke har fisket før. Vi er nemlig på Farø lige nu, øen mellem Sjælland og Lolland Falster. Vi skal ned og prøve at fiske under broen, og Jonas kommer derom bag. Jeg ved ikke, om vi kan fornemme ham. Men vi er lidt spændte, fordi at følgefishing i Danmark, der ser det rimelig godt ud. Vi har godt med strøm dernede, og ja, det bliver spændende at se, hvilke fisk vi kommer til at fange. Vi kommer til at fiske efter havret, selvfølgelig, som vi altid gør. Men det kan jo være, at der er en bifangst eller to. Og det blæser en del, så der er godt gang i vandet, så må vi se. Ja, lad os prøve at se, hvad det kan. Prøv lige at løbe herover og kigge. Fordi at sidst jeg var hernede, så var der 2 fiskere, der stod herovre i vaders. Så det kan jo være, der ligger et badkar inde under her, som lige kunne indeholde lidt fisk til os. Den skal vi da lige hurtigt over, så vi kan prøve at fiske af. Helt inde på det lave her stod faktisk så fisket. Det kunne være lidt sjovt. Yep! Yep! Kom med nettet! En havre. Prøv lige at se, om vi kan få den herover. Se, om vi kan få den op på land her. Øj, den kæmper! Det er lækkert! Den er fin! Den er rigtig fin! Den er rigtig fin! Ja! Hvad sker der? Har vi tommestok med? What? Vi tager den lige her. Kom, vi ligger rekorden der. Hold da kæft. Så går ikke den bare derude. Bassemanden. Nej. Skal vi lige have... Wow. Det der, det er PR, Magnus. Tror du? Det er PR, det der. Så lige vi tager den her. Wow. Det er tæt på PR. 61. Wow. Hvad sker der på den her weekend? Det var sindssygt jo. Nej, hvor er det sygt. Nej. Hold kæft, den er flot. Wow. Jeg er helt oppe at køre. Shit. Jeg har lige stået og snakket til kameraet. Der var nogen, der fiskede hen. Vi prøver lige at tage det ud. Fuck, hvor fedt.